velkommen til indvielsen, den officielle indvielse af vores trackman. Vi har jo startet lidt, eller vi har 20 startet lidt, fordi vi vil gerne lade den at kende. Den, der er omkring huset her, de har fået lov at bruge den det, de gerne ville. Men nu synes vi, at nu kan vi det, og nu kan vi rådgive dem, der skal ind og spille. En særlig velkomst skal selvfølgelig lyde til Svend Nielsen og Hans Lykkefonden og til Sparekassen Danmark, repræsenteret ved Herdis og ved Poul. Men der skal også lyde velkomst til vores øvrige bidragsydere, Lars Himmerland, Nordlys, Malerfirma, Rolle Jensen og Peter, og ikke mindst skal der lyde en stor velkomst til vores frivillige, som egentlig har rejst det her. Det skal jeg fortælle lidt mere om senere. Uden den indsats og uden de bidrag, så var det her ikke kunne lykkes. Så det er vi rigtig, rigtig glade for. Der er lidt trængt herinde, og der kan hurtigt blive varmt med alle de lamper, så vi skal gøre det ganske kort herinde. Det, der skal ske nu, det er, at Herdis og Poul skal klippe snorene, og vi klipper først i den ene, og så gør vi klar til et slag, og det er Rasmus, vores pro, der skal servicere Herdis, fordi vi mener, hun har mest brug for at blive serviceret. Jeg har godt lige hørt, at hun øver sig de sidste par dage, så Mette, hun har fået en golfbold ind på kontoret. Jeg ved ikke, om det er igennem ruden. Nej, det var det dog. Og så tager Claudi, der så er dig på det. Du er godt. Så du er lidt mere trænet, det ved vi. Ja, så skal jeg bede jer om at komme frem her, hvis du går herover til den her. Så vil jeg da erklære den her for åben også. Og så siger vi det igen. Jeg hedder Poul Sundberg, og jeg kommer fra Sparekassen Danmark Fonden Hobro. Og vi har jo været i den situation, at vi fik en henvendelse fra golfklubben for, det er jo snart et års tid siden. Det er præcis et år. Og de bad mig om at komme op og kigge, fordi de havde en idé om at ville lave sådan noget som det her. Så tillykke med det. Ja. Ellers, der vil blive sagt noget inde i, jeg vil sige lidt mere inde i det selskabelige eller launchen. Og det kan også være, at der andre vil sige noget. Så jeg synes, vi skal gemme resten til vi kommer derind. Ja. Men vi er samlet her i dag for officielt at indvie vores nye Trackman Center. Vi var sådan lidt i tvivl om, hvad det skulle hedde her. Men vi er blevet enige om, at det er et center, og det er et Trackman Center. Vi tænkte, at 2 Trackman, kan det være et center? Det kan det godt. Så det er det blevet. Ja, jeg vil sige, at projektet det har kun været muligt, fordi vi har mødt utrolig stor velvillighed og forståelse for at golfsportens udvikling afhænger af, at vi følger med siden. For det er jo det, det handler om. Og det er også det, som vi har skrevet i vores motivation til de fonde og andre, hvor vi har søgt midler. Vores rejse det startede allerede i efteråret 2021, da vi så, at man kunne tilbyde medlemmer at benytte og træne med en trackman udendørs om sommeren og indendørs om vinteren, ville helt givet være en konkurrenceparameter i fremtiden. Og det opdagede vi egentlig rimelig hurtigt, at det var, fordi vi oplevede, at en klub, som jeg ikke skal nævne navne på, udvidede deres trackman, og at medlemmer faktisk begyndte at spørge, hvorfor havde vi ikke noget, og nogen flyttede sågar klub for at komme til at spille i den klub, som jeg ikke skal nævne. Samtidig med den udvikling, så havde jeg fået en pro, der tiltrak mange unge, og det er Rasmus, der sidder dernede. Både drenge og piger mellem 16 og 25 år. Og det var også en af vores begrundelser i vores ansøgninger, at vi vil noget med de unge. De unge, de har meget med de her gadgets, og de elsker de her ting. Og rent faktisk, så var gruppen på det tidspunkt, da vi søgte, der var den 40 unge.
Og jeg skrev også, at vi trak dem væk fra computeren. Og det har vi nok ikke gjort helt, men vi har nok gjort det en del. At vi har fået dem ud i den friske luft og fået arbejde med dem på en anden måde, end de måske får gjort i en idrætsklub, eller ikke en idrætsklub, men en fodboldklub og en håndboldklub. Vi snakkede lidt om, hvordan kunne vi leve op til deres behov. Det behov, som vi ved, at unge mennesker de har for at kontinuerligt at udvikle sig. Og også udvikle deres spil. Begynder man først på golf, jamen så vil man udvikle sit spil. Og vi vidste jo godt, at vores sport, det primært var en sport, som man spillede, når det var lunt og dejligt. Så vi havde derfor, eller fik det her ønske, at vi skulle også have en trackball under en eller anden form. Vi skulle have noget, som kunne udvikle vores spillere, både gamle og nye. Det er sådan en trackman, den kan noget helt fantastisk, og det kan egentlig meget mere, end jeg troede fra starten. Men jeg har set og lært af vores bror også, at den faktisk kan rigtig, rigtig mange ting, også i en træningssammenhæng, som jeg ikke havde set. Jeg havde ved at se den som sådan en underholdning for ældre mænd i vinterhalvåret, hvor vi kunne sidde og hygge os med en øl. Men jeg kan se, at den bliver brugt professionelt i dag til at udvikle vores unge spil, og også vores ældre spil. Men især de unge, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Som et kuriosum, så kan jeg nævne, at vi inden for den seneste måned, der har vi uddannet ca. 40 golfspillere herude i klubben. Her der er de 20 kommet ind i gruppen De Unge Løver. Og det fortæller noget om, hvad det er, vi har gang i herude, hvad det er, vi kan tiltrække i forhold til dels vores brug, men også det, at vi har fået, et trackman center. Om det er det gode miljø, vi er i stand til at skabe her i klubben, eller om det er vores brug, eller det er vores trackman center, det ved jeg ikke. Men i hvert fald kan vi konstatere, at vi har noget, der virker i forhold til de unge. Og det synes jeg, det er utroligt positivt. Vi sad lige og snakkede om alt på jul hernede, som også appellerer til de unge. Og jeg synes, det er utroligt vigtigt, at vi har sådan nogle ting rundt omkring i vores område, som kan få de unge lidt væk fra computeren og det, der ellers måtte være. Så dejligt. Da vi havde afklaret vores behov og vores ønsker, så var det næste trin, vi var for at afdække muligheden for en fysisk placering af vores trackball. Og som Poul han sagde derinde, så havde vi også flere, altså vi havde virkelig grå hår i hovedet, eller vi fik grå hår i hovedet mere end det er nu. Vi havde snakket om, at vi skulle bygge en bygning uden for klubben og lave trackman center der, eller hvad vi skulle. Men det kunne vi godt se, at det var måske en rimelig dyr løsning. Så vi fik en god snak med vores chef, greenkeeper Andreas, og siger, hvad siger du, Andreas? Så vi lige snupper lidt af din maskinhal. Hvad siger du? Hvad sagde du? Det startede med en runde dreng. Ja, det startede med en runde dreng. Men så blev han masseret lidt, og så lykkedes det, og han sagde ja, og han kunne nok godt se, at han godt kunne have sine maskiner og sine ting og sager på et mindre areal. Så havde vi klaret den del af det. Vi havde den fysiske mulighed for at lave det, også nær klubfaciliteterne. Men hvad det næste? Kunne det overhovedet lade sig gøre? Kunne vi finansiere det? Og vi fik derfor Bogens Bak, han er her desværre ikke i dag, og ligesom Bo Gravgaard er her desværre heller ikke i dag. Men dem fik vi til at kigge på vores planer og vores tanker, og vi sagde, jamen, er det her muligt at gøre på en eller anden måde? Det mente de nok, det var, og de var også så fantastisk villige at prøve at lave nogle overslag til, hvad det her det kunne koste. Og rent faktisk så stod vi med et budget omkring de 900.000 kroner på det tidspunkt. Det løb så op i lidt mere, men hvad nu være. Men med det budget, vi havde på det tidspunkt, så valgte vi at bide projektet over. Og derfor søgte vi først til én trackball, så vi kunne komme i gang uden dørs i hvert fald. Og der sendte vi en ansøgning til Lark Himmerland. Og der må jeg sige, at Lark Himmerland, den lokale aktionsgruppe i Lark Himmerland, har været utrolig venlige og imødekommende over for det, der er sket her i Hobro Golfklub. De har bevilget penge til forskellige projekter, så vi kan gå ind og se herinde på et opslag, vi har inde ved mellemgang herinde. Så
de har i hvert fald været positive. Og det er så fordi Niels han spiller golf, eller hvad, det ved jeg ikke. Men, jeg sidder også selv i bestyrelsen, men jeg kan så sige, at når jeg har ansøgninger inde, eller når vi har ansøgninger inde, så står jeg ude for døren. Så jeg har været indebygget i den. Og hvad? Jeg er positiv. Ja, du er positiv, det er helt sikkert. Du er positiv over klubben, og det håber jeg selvfølgelig også, at vi vil fremover, Jens, ja, hvis det skulle være. De næste ansøgninger, de blev faktisk fremsendt i september. Det er faktisk, som jeg sagde derinde, det er faktisk et år siden. Og især 2 af vores lokale fonde var positive over for planerne, og med 2 store bevillinger. Og det må vi sige, det var. Jeg har set den ene. Den anden var faktisk næsten lige så stor. Så var vi næsten på plads med finansieringen. Og til at fuldende finansieringen og ligesom få det der sidste lækre ting, så fik vi Saxhus med os fra Nordlys vækstpulje. Der fik vi 50.000. Og det gjorde, at vi ligesom kunne lave nogle ting lidt mere lækkert, end vi egentlig havde tænkt i første omgang. Fordi i første omgang, så havde vi bare tænkt, at vi skulle bygge 2 tracker derude og beholde alt det andet her, som det var. Og så skulle vi gå ind igennem vores nuværende indskrivning. Men vi havde jo selv valgt at stå for byggeriet, så de overslag, vi har fået fra Mogens Bak, blev ikke til virkelighed. Vi sagde, at det her kan vi godt gøre selv. Og det var især Søren og Poul. Og sagde, det kan ikke passe, det kan ikke koste. Og det har de sikkert hørt masser af gange fra kunder. At det kan ikke passe, at det kan koste så meget. Og det kunne det så heller ikke. Så sådan er det. Sådan er den historie. Det vil sige, at vi købte selv materialer ind, og vi hyrede også, eller fik de nødvendige kompetencer til at hjælpe med byggeriet. Og kompetencer, som kunne støtte vores mange frivillige. Og på den måde, så kunne vi nå meget længere med vores første planer. Og det blev derfor også til en meget hyggelig lounge, som vi så derinde med sofa, og man kunne sidde og vente til det bliver ens tur. Og Susanne fik sandelig også lidt mere plads. Hun fik et større og moderniseret kontor. Hvad siger du? Ja, nu kom glas og ramme, ja. Så man kan stadigvæk kigge ind til hende, og det er hun selvfølgelig meget tilfreds med. Det er godt, Susanne, ja. Når man nu skal takke de frivillige, så skal man være varsom. Og helst huske dem alle. For der har været mange indover, det kan jeg godt sige. Men jeg vil alligevel gøre forsøget. Og kun nævne dem måske, som jeg ved, der har gjort en helt særlig indsats. Og der vil jeg starte med dig, Kjeld. Maler, Jensen, Jørgen, eller hvad ved jeg. Du har langt hen ad vejen været arkitekten og byggeleder. Kjeld har, som i så mange andre, eller meget andet her i klubben, så har han haft fingrene i det hele. I hver enkelt lille detalje. Det kan være farvevalg, det kan være gulvtæpper, det kan være, jamen whatever, I tror det er løgn. Men han er helt fantastisk. Så han har en rigtig, rigtig stor fortjeneste på det her flotte resultat, vi står med i dag. Og jeg vil bare sige, fantastisk flot stykke arbejde igen. Tak for det. Jeg skal også her nævne Jørgen Ejlersen, som med sine kompetencer har været med til et byggeri af høj kvalitet. Han er ikke i dag, desværre. Jeg skal også nævne Per Thomsen, Niels Peter og Knud Thomsen, som har været Kjelds trofaste hjælpere gennem store dele af byggeriet. Det må jeg sige, nogle af dem har været her stort set hver dag i flere måneder. Dejligst. Hans Madsen er her desværre heller ikke i dag, men ham skal vi også sende en positiv tanke til. Og selvfølgelig så også hans 2 hjælpere, Kjeld Kjær, som egentlig kom i lære, da det her projekt startede. Så ham kalder vi lærlingen, som desværre heller ikke kunne være her i dag. Men Kjeld han har lært at begå sig herude, og han er både blevet maler, og han arbejder i forskellige materialer, og jamen, han har fået et liv herude. Det er dejligt. Som en pensionist. Og han er stadigvæk en ung mand jo, så det er rigtig godt. Vi skal også nævne Per Thomsen, og det har jeg sagt, vi skal have Hans Madsen også igen. De har jo arbejdet alt med el og IT, som er i forbindelse med vores Fragma-center. Og jeg ved også, at de vil også blive ved med det. Altså, I ved godt, når man bygger noget som det her, eller starter i noget som det her,
så flytter man om mange gange, og jeg kan ikke tælle, hvor mange gange vi har flyttet om, men det er rigtig, rigtig mange gange. Og der er altid nogle ledninger, nogle ting og sager, der bliver forbundet, men der er ikke en kæft, der kan huske, hvordan de er blevet forbundet. Så vi får brug for en elektriker rigtig, rigtig mange år frem i tiden. Og Kjeld, han er jo uddannet elektriker, skal jeg helt så sige. Så han har nogle kompetencer på den måde. Jeg skal også sige specielt tak til Greenkeeper-staben, Andreas i spidsen, Per, til Joachim, Karl Ejner og Karl, som alle har givet en hånd med, når der var behov. Tak for det. Jeg vil også nævne Poul Mikkelsen af en eller anden underlig grund. Han har faktisk stået for mange af de beregninger og indkøb af materialer. Og er der noget, Poul han kan, så er det at få det til en rigtig pris. Og det har simpelthen været noget af det bedste, måske, der er sket, at vi har fået det til en rigtig pris. Og det gjorde jo, at vi lige pludselig kunne lave meget mere, end vi egentlig havde planlagt. Dejligt. Jeg skal også nævne Ivan, som har lagt gulv derinde, Jan Mikkelsen og Ole Ravn, og jeg tror faktisk også var en Bak, han lige nåede at komme ind over efter hans Frankrigs eventyr. Og skulle jeg nu have glemt nogen, og det har jeg givetvis, så beklager jeg dybt, men også tak til jer. Og I må godt tage en kop øl mere, hvis I føler, at jeg har det. Til sidst så vil jeg rette en stor tak til vores bidragsydere. Jeg er samtidig lidt i tvivl om, hvad skal jeg egentlig kalde jer? Bidragsydere, donor, giver, sponsor eller bare gode venner. Jeg har tit brugt, når I er i klubsammenhæng, så har jeg kaldt jer vores gode venner. Og det er egentlig det udtryk, jeg bedst kan lide. Men jeg ved godt, det er forkert i sådan en rent forretningsmæssig kontekst. Men jeg synes, at jeg opfatter jer som vores gode venner. Det kan godt komme til at lyde lidt indspist. Det er jeg selvfølgelig også ked af, at det gør. Men jeg tænker jer egentlig som vores gode venner, og at I vil os noget godt. Så derfor vil jeg godt i nogle sammenhæng kalde jer vores gode venner. Men uanset hvad, så er vi dybt taknemmelige for jeres positive indstilling til Hobro Golfklub og de mange skøre projekter, som vi igennem de senere år har sat i verden. Uden den indstilling, I har til os, så var det her aldrig nogensinde lykkedes. Som I kunne se på vores sponsortavler inde i Trackmans-rummet, så er størrelsen på skiltene forskellige. Og det er selvfølgelig udtryk for, at især 2 fonde, og det er Svend Nielsen og Herdis Myggenfonden og Sparekassen Danmarkfonden, som har båret hovedparten af den økonomi, som skulle til for at gennemføre projektet her. Så særlig stor tak til jer. Vi lover ikke, og det siger jeg højt, vi lover ikke, at vi ikke banker på jeres dør igen. Vi har fortsat drømme og planer for udviklingen af Hobro Golfklub. Og vi ved, at uden jeres positive indstilling, så vil vi ikke kunne løfte mange af de planer og idéer, vi har. Det er i forvejen en forholdsvis dyr sport at dyrke golf, og med vores befolkningsgrundlag, hvor små 6-7% dyrker sporten, så vil kun en befolkningstilvækst på området alene kunne løfte vores drømme. Så vi har rigtig, rigtig meget brug for jer, også i fremtiden, hvis vi vil udvikle vores klub. Og det vil vi, og vi håber selvfølgelig, at I også vil være med på den rejse. Skal vi rejse os og udbringe et leve for vores gode venner og for Hobro Golfklub. Vores gode venner og Hobro Golfklub, de længe leve. Wah! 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 Skål. Skål. Er jeg så opmærksomhed et øjeblik, så vil jeg sige, kære golfentusiaster. Fra Lars Himmerlands bestyrelse vil jeg som dit formand gerne udtrykke et stort tillykke med det flotte resultat, der er opnået her med dette. Det har givet klubben et løft, det er ingen tvivl om, som formanden også var inde på, et løft, som er nødvendigt, hvis den skal udvikle sig på forkant med de øvrige klubber, som der jo sådan er. Man kan ikke sige nok af, men som er i en konkurrence med hinanden hele tiden. Ovenpå at hele anlægets flotte fremstående har banerne altid været velplejet, og også et par 6-huller er der kommet til, som godt kunne tåle lidt mere velplejethed. Hvis jeg ser på det, jeg bruger dem ikke, men jeg ser sådan lidt
at de skal løftes en lille smule, hvis at det skal være ligesom det øvrige anlæg. Så det var lige lidt malurt der. Man har fået bygget husene til som hyggepladser for, når man går rundt, og fået blomster på tagene, og det er så flot, så det er helt utroligt. Biodiversitet med videre, og det har givet os alle sammen en konkurrencemæssig fordel, at de ting, de er løftet igennem. Fantastisk med et baneanlæg, der ligger lige her uden for byen, og med en gennemgang ved jeg, at jeg ved ikke, hvor mange der går igennem årligt, det ved ikke, om formanden ved, at det her er golfklub. Ja, det er rigtig mange mennesker, der kommer ud og går igennem om året, og hvis det holder stik, så er det flot. Men det er min optik, golfbanernes sammenkvædelse med de restaurationsmuligheder, man bygger sammen og siger, når man kommer til Hobro, så kan man komme på Hotel Bramstrup Bakker og så videre. Har man også taget fat i og fået løftet ind. Og det giver altså nogle kroner til området, som er væsentligt. Og det er en af de ting, som gør, at jeg, når jeg kigger på det fra LAG, siger, er der nogle synergier i det? Er det noget, der virker for omegnen? Og det har jeg set, at det har været, og derfor har vi været positive generelt, også fordi der kommer nogle flotte ansøgninger, når man kommer hernede fra Hobro Golfklub, har det været med til at bringe den frem i puljen af muligheder for at få tilskud. Så alt i alt, så har vi i LAG igennem tiderne været med på 9 projekter her i golfklubben til en samlet pris på 1,6 millioner godt og vel. Og det tror jeg sådan er ret meget værd på i forhold til det, vi ser i dag. Så det er sådan, det har været. Jeg skal sige i den forbindelse, at vi har også givet til de øvrige golfklubber i LAG Himmerlands område, det vil sige Rebild og Fjord Kommune, som har søgt. De har fået også, men ikke i den størrelsesorden. Slet ikke. Så jeg håber og vil gerne give lykkeønsker klubben med dens fremtid, og håber det bedste for, at det bliver en god fremtid med yderligere tiltag for kommunen, eller for golfklubbens vedkommende, så at det kan blive en af de fremmeste baner i området, og det vil sige Jylland. Tak for det. Jeg har fået lov til at ringe på klokken igen, og jeg vil dog sige, at hvis der er nogen, der lige skal have noget fyldt i glassen, så venter jeg gerne. Men jeg vil ikke undlade, og John sagde jo nogle ting i hans fine tale, og også sådan antydet, at det kunne godt ske, at der ville komme en ny ansøgning. Og jamen, den er jo kommet til os, og vi har bevilget den. Så må der være fred i et stykke tid, vil jeg tro. Men i hvert fald, så vil jeg da godt lige overrække en lille bitte ting mere til jer. Og jeg har jo set, at det er taget i brug i stor stil hen over sommeren. Stole og 10 borde, 66 stole og loungemøbler har vi doneret til jer i foråret en gang, som jeg husker det. Og sådan omkring 50.000 kroner. Så jeg synes, det er flot herude, og I er gode til at holde det også, så den del af det er i orden, og derfor så har Per og jeg ikke så vanskeligt ved at komme igennem med det i vores bestyrelse. Selvom vi dog, det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi har nogen i vores bestyrelse, der siger, golf, skal de have tilskud? Og nu er de så kommet til, og nu igen har de ikke fået nok efterhånden. Men vi kan da, både Per og jeg kan snakke lidt, så vi snakker os ud af det, og derfor så har vi altså også doneret de der udendørsmøbler, og det hører sig til. Så John, vil du komme og få et lille diplom mere, så der er plads til flere derhen? Ja, der er plads til mange flere. Yes. Kom bare. Yes. Det gør vi, sådan så er det.